Secure Field Day, Secure Field Day. 5Q1A, portable, 5Q1A, portable, Secure Field Day. Quebec Zulu, portable, Quebec Zulu, portable. Velkommen til endnu et program om amatørradio. I dag vil jeg fortælle lidt om en af vores årlige store arrangementer, noget vi kalder HF Field Day. HF Field Day, det er en contest, og det vil sige, at det gælder om at lave nogle kontakter inden for en bestemt tidsramme. Der er dog lidt mere til den som sådan. Årets Field Day, den foregår på kortbølge. Der foregår også en på VHF, UHF. Den foregår på et andet tid af året. Vi har valgt at følge HF Field Day, hvor EDR Esbjerg-afdelingen deltager med 5 stationer. Konkurrencen, som det hele drejer sig om her, det er en konkurrence mellem forskellige klubstationer i Danmark. Der deltager ca. 20 stationer. Vi er her i Esbjerg, men der er også stationer i Sønderborg, der er i Frederikssund, i Aarhus, Aalborg, Skive, jeg kan næsten blive ved. Alle mulige steder er der stationer i gang den her weekend. Og det hele det drejer sig om, på 24 timer at få fat på flest mulige stationer fordelt over hele verden. Det foregår sådan, at en station i Europa giver 2 point. Hvis man er heldig at få fat på en station uden for Europa, så giver den 3 point. Hvert nyt land giver det, der hedder en multiplier. Den multiplier, den ganger man så med pointsummen, og så får man et tal. Og ud fra det tal, der finder man så ud af, hvem har været bedst i år. Lidt uofficielt et mesterskab. Vi synes, det er vældig sjovt. Vi startede i Esbjerg-afdelingen allerede onsdag med at pakke noget af alt udstyret ned. Det er temmelig meget udstyr, der skal bruges. Der er store antenner, som vi har liggende på lager. De er godt nok pakket sammen. De skal jo foldes ud. Og opstillingen af udstyret startede fredag eftermiddag. Vi har blandt andet en såkaldt jack-antenne med til 10 meter båndet, til 15 meter båndet, til 20 meter båndet. Og vi har noget, der kaldes en Foursquare med til 40 meter båndet. Endelig har vi en dipol med til 80 meter båndet. Vi vil gå rundt og kigge lidt på de forskellige antenner, og så se, hvad de forskellige stationer er opbygget omkring. For at nu den her contest, konkurrence, det uofficielle Danmarksmesterskab, skal blive så lige som muligt, så er der nogle krav, der skal opfyldes. For eksempel så må der ikke arbejdes på pladsen, før 24 timer, altså senest 24 timer inden, det vil sige fra fredag kl. 15, må der arbejdes, selv at konkurrencen starter lørdag kl. 15 og slutter igen søndag kl. 15. Der må ikke bruges installationer, der er faste, det vil sige, at alle antennemaster, alle campingvogne osv., det skal være noget, man slæber til. Der må ikke bruges det offentlige net, det vil sige, at man skal bruge enten batterier eller generator, som vi har valgt i vores tilfælde. Der skal lidt strøm til sådan en arrangement som det her. Vi har vores egen strøm med på pladsen her. Generator. Igen, det er jo sådan en konkurrence, og det drejer sig om at have så lige vilkår som de andre. Så derfor så gælder den regel, at man må ikke bruge det offentlige lysnet. Man skal selv have sin strøm med ud på marken, og vi har så valgt en generator af stor størrelse. Men som I kan se, så er elforbruget, det er jo også lidt halvhøjt til de store sendere. Antennen, som I ser her, det er vores antenne til 28 MHz, altså det vi kalder 10 meter båndet. Det er en 4 element jacky. Den består af en reflektor, en driver og så 2 direktorer. Og de er alle sammen med til at forstærke signalet, vi udsender.
at give den en retningsvirkning. Det vil sige, at den virker i retningsbestemt, at stationerne i den retning, hvor vi peger den, de bliver forstærket lidt op, så vi er lidt nemmere ved at høre dem. Antennen den kommer op i vores lille mast, altså vores gamle mast. Det er lidt et slid at sætte den op, fordi den er mekanisk. Der er ikke, at man kan bare trykke på en knap, og så køre det ud. Her er man altså nødt til at svinge håndsvingen, og det må vi så se, om der er nogen, der har lyst og energi til. Det plejer nu at gå udmærket, selvom så det er lidt nemmere med en knap, man kan trykke på. Vi har i Esbjerg noget ualmindeligt godt udstyr til sådan noget også. Vi har to store tidligere militærmaster. Som vi har købt via det tyske forsvar. Vi har en mast, som vi har ombygget selv, og så har vi endelig nogle små, som kaldes medestænger. Det er altså fiskestænger, vi har fundet på at bruge på en lidt anden måde. Her ser I vores antennemast til 80 meter. 80 meter er det frekvensbånd, som vi arbejder på den her gang, som har den største antenne, det vil sige den længste antenne. En 80 meter antenne, den er jo i sagens natur 80 meter. Nu kører vi med det, der hedder en halvbølge dipol, så den er 40 meter. For sådan en antenne den er effektiv, så skal den op så højt som muligt, og man skulle meget gerne lidt have en bølgelængde op. I det her tilfælde, så vil det jo være omkring 80 meter. Det er lidt svært på en stubmark. Vi har valgt at tage en løsning med, som hedder Texas Tower. Texas Tower dem bygger vi op, så de bliver omkring 16 meter. Og så tilsætter vi yderligere et toprør og opnår derved en rimelig højde på den antenne. Og den plejer at fungere temmelig godt. Velkommen til Tjæreborg Enge. Det I ser her, det er en af vores master. Det er en
aflagt militærmast. Den har vi været så heldige at få lov til at købe et par stykker af. Den er 25 meter høj og næsten uundværlig, når det er sådan, at man skal ud med antennerne på en bar mark som her. Lad os gå lidt tættere på at se på den. I toppen ser I en antenne til 14 MHz. Den ser ikke ret stor ud hernede fra, men i realiteten så er den faktisk noget, der ligner godt og vel en 120 kvadratmeter stor. Den er jo ikke sådan, man lige sætter op hjemme i en villahave, men her der er der mulighed for sådan noget. Masten, som I ser, solid tysk isenkram, den er vi glade for. Her er vognen, hvor vi kører 14 MHz fra. Nogle kalder det også for 20 meter. Vi har her stationen. Kenny, der sidder her, han er i vores kredse en virkelig kendt mand. Han tager verden rundt for at få lov at tale i radio fra forskellige fjerne egne og sjove eksotiske steder. Og ham har vi så hyret til at være med her i dag. Jeg er barnefødt i Esbjerg og opvokset nede på Tønderkanten. Jeg har været radioamatør siden 1982, og inden da kørte jeg walkie i 4-5 år. Ja, flyttede en del rundt i landet. Og så har jeg også været på tur ude i det store udland med radio primært. Det er det, vi kalder det ekspedition. I det daglige, der sidder jeg over i Skovlunde som indkøber. Og ja, det er jo en herlig hobby. Man lærer en masse mennesker at kende. Nu går vi ned og ser på, hvad der sker på det andet bånd, der hedder 80 meter 3,7 MHz. Det er så et bånd, hvor antennerne de er, hvis de skulle være ligesom de andre, meget store. Så der må vi nøjes med det, der hedder en dipolantenne. Bjørn har lige gang med en kontakt med en station fra Norge, og I kunne høre, at han gav gong på klokken inden. Det betyder, at det er et nyt land på det her, den her frekvensbånd. Så har man sådan en tradition med at banke på en klok. Det er også en måde at fejre endnu en multiplier på. En multiplier, det betyder, at den samlede pointsum bliver ganget med de der multiplier, og multiplierne er de forskellige lande, så det kan jo gerne blive rigtig mange point. OZ4 ABH blandt radioamatørerne, og min licens har jeg fået i 1988, så jeg er blandt dem oldtimer, som også nogen, der kalder os. Min licens fik jeg i Holstebro, og så her 17-18 år siden kom til Esbjerg. Som knægt, hvor man startede med krystalapparater, er nogen, der kalder en tung tråd ud i luften med en diode og andre ting at se lege med. Der var skis med signal på det her, det brændte jo lidt på, og det fortsatte jo så, da jeg kom i skole. Og i min 9. klasse, som jeg havde på en ungdomsskole, der havde vi en god fysiklærer, og det gav så lidt op i radioteknik også, så gik vi at lege lidt med de små AF-116 transistorer. De kunne altså godt bruges til at lave en lille sender her. Det var lidt sjovt. Så var jeg vækket. Så det er min interesse, så har jeg hængt ved siden. Hvad så? Hvordan går det på 40 meter? Det går ikke godt. Vores antenne virker ikke. Virker antennen ikke? Vi har et SVR på 1 til 2,55. Det er ikke godt.
Det må vi have løst. Folken her på 40 meter, som I kunne se, havde lidt problemer. Det er også en del af det. Det er antenner, det er stationer, det er udstyr. Det er alt sammen noget, som kan gå i stykker, eller ikke helt virke, som det skulle. Og for eksempel ser I sådan noget som det her. Ah, den er lidt rusten. Det kan være, det er det. Det kan være, det noget helt andet. En del af udfordringen, det er, at man får sådan noget løst undervejs. Antennen, som I ser her, som egentlig er en antenne, den ligner jo ikke nogen af de andre, I har set. Det er en specialbygget konstruktion, som er optimeret til kun at modtage. Den er rigtig god, når den virker. Og det håber vi gerne, han får den til lige om lidt. 28 MHz eller 10 meter. Her har vi også en station i gang. Jeg ved ikke lige helt, hvad de laver derinde nu, men vi kan da gå ind og kigge. Tænder jeg lige TV-holdet ind. Og der er ingen hul igennem her. Vi har kaldt nu i siden klokken den var 3, og vi har fået en kontakt i hus. Så man kan ikke sige, det er godt. Men det er solhullerne, der gør det. Dag. Jeg hedder Kent Nielsen, og mit kaldsignal det er Oscar Zulu 2. Alfa Delta Echo. Ja, mit navn er René Madsen, og mit kaldesignal er UZ2 AKM. Jeg har været radioamatør siden 1992. Jeg er det primært, fordi jeg interesserer mig for det tekniske i radioteknik. Og jeg synes, at det er en interessant hobby. Man kommer bredt omkring med elektronik og radioteknik i det. Jeg har været radioamatør lige siden 1998. Og min indgang til elektronikken, det er... Jeg er uddannet autoelektriker, og min interesse for kommunikation den har altid den har været meget stor, faktisk hele mit liv. Så er jeg uddannet elektroingeniør, så derfor så er det måske nok en forlængelse af mit erhverv også. Men jeg synes, det er vældig spændende at arbejde med. Inden for radioamatørteknologi, der er der så mange forskellige afgreninger, som vi kommer aldrig nogensinde til at nå hele vejen igennem på et helt liv. Vi kan lege med satellitter, vi kan snakke med astronauterne, når de sidder på deres rumkapsel. Det er som i dag en udfordring at få kontakt på tværs af kontinenterne. Som dag som i dag, der går det vældig træt, og nogle gange så går det så stærkt, at man ikke kan følge med. Så man ved aldrig lige, hvad man havner i. Der er faktisk så mange muligheder, og det er det, jeg synes, der er skægt. Jeg synes, det er skægt at bygge teknologi selv være med til at præge sit eget udstyr. Det er sådan set det, der driver værket for mig her om vinteren. Så er vi kommet frem til den sidste station på vores lille rundtur. Det er en, der kører 21 MHz, eller på vores sprog 15 meter. Her sidder Per inde og telegraferer. Det lever han altså af, så han er god til det. Lad os skynde at se til ham. Det, som jeg kører nu her, det er det, der hedder telegrafi, eller også kaldt morse. Og den måde, man kører på nu om dagen, det er jo enten via computer, hvor man sidder og kører på den, eller også som jeg er en af de gamle, der stadigvæk bruger en rigtig morsenøgle, hvor jeg så har sådan en morsenøgle her, hvor der laver streger på den ene side og prikker på den anden side, og så sidder jeg og laver morsetegn på den måde. På den måde, så manipulerer man sig frem til de bogstaver, man skal gøre. Og det kører man så i 24 timer, og når man er færdig med det, så er man rigtig træt i hovedet. Så, lige i øjeblikket, der går det ok. Det er som om, der er ved at komme igennem hul igennem til Japan og Australien, så kan vi få nogle gode forbindelser derude. Jeg håber, du har fået lidt ud af denne udsendelse også, og måske ses vi ved, når vi igen fortæller lidt om amatørradio, verdens bedste hobby. Og vil du vide mere, så vores hjemmeside. Der kan du se meget mere om alle mulighederne med amatørradio. Tak fordi du så med.